I dag var det Langenæs spillemændene, der leverede kendte melodier. En stille og trist tirsdag formiddag uden døre. Men ikke indenfor her, i teatercaféen på Tivoli Friheden. Publikum, der består af pensionister her fra Aarhus, sang med på disse minder, og der fortjent bifald til Langenæs spillemændene. Og vi skal have endnu et nummer med disse populære herrer. Om nogle få årtier, så bliver det nok musik a la Kim Larsen og Anne Linnet, vi andre sidder og lytter til. Men i Tivoli Friheden